Halløj, og velkommen til endnu en episode inde fra Matrix-serveren. Det er faktisk også været noget tid siden, at der sidst kom en episode herindefra, men sådan er det jo for det meste. Der går noget tid, før der kommer video herindefra. Så ja. Men det, vi skal i dag, det er, at vi skal bygge noget ud på den lille ø herover. Og det har jeg snakket om, eller i hvert fald haft plan om, lige sådan vi startede på sæson 2 her, og jeg har bare slet ikke fået gjort det nu. Så jeg tænkte, det var på tide nu. Og det vi skal bygge, det er et fyrtårn. Og I kan se, jeg har en, rent sagt, helvedes masse uld i min inventory. Og grunden til det er fyrtårnet. Fordi vi skal bygge det derude, og jeg skal bruge hvid, blå og sort uld til det. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at se ud. Jeg håber, det kommer til at være lige sådan et fyrtårn nogenlunde. Jeg havde overvejet at bruge rød i stedet for blå, men så hvis jeg gjorde sådan her, så kunne jeg godt se rød, eller rød passer ikke så godt sammen med hvid, synes jeg ikke. Så jeg valgte at bruge de her to farver. Og den måde, jeg skaffede alle det her uld på, er selvfølgelig med min stald herovre. Og den har jeg udvidet en lille smule, forstået på den måde, at jeg har lavet en lille bås, eller hvad man skal kalde det, herude, hvor dyren kan komme ud. Og her, der er så ikke så meget plads her, men ja, det er så herovre, jeg har taget en masse får ud. Og så går de ellers bare her og græsser. Og ja, herinde der er det mantis, som plejer at være. Så jep. Men jeg synes, vi skal komme lige så stille i gang med den her, det her fyrtårn, vi skal bygge. Så ja. Men faktisk så har jeg også, jeg kan ikke huske, om jeg også havde det i sidste episode, men så har jeg udvidet det her til double chests, så jeg har lidt mere plads til tools, men det var egentlig mest på grund af min mad her, så jeg kan plads til lidt mere, fordi ja, det er altid ligger der plads til masser af mad. Og ovenpå har jeg så også lavet sådan en gulvtæppe her, som jeg faktisk synes ser okay pænt ud. Det giver rummet lidt pling, eller hvad man skal sige. Så det er fint nok, så har jeg også lavet den lille stol her, fordi jeg synes, der skulle ikke stå en chest her foran vinduet, ikke lige her. Så jeg satte bare sådan en der. Og herover har jeg så fjernet ovnene, fordi ja, jeg synes ikke, det så pænt ud igen. Og også fordi, at vi jo havde en række træ her, det har jeg lavet til vinduer, så det er egentlig bare, vi kan lige smutte udenfor hurtigt, så det er egentlig bare en spejling af det her nedenunder, som I kan se her. Overetagen er bare en spejling af den her nede. Som I kan se, det så lidt grimt ud med en række træ her, hele vejen rundt. Det synes jeg ikke passer så godt ind. Så ja, det er hvad jeg har valgt at gøre. Men jeg tænker, at vi skal i gang med det derovre. Og vi skal selvfølgelig have en måde at komme derover på. Så lad os lige få lavet noget stone brick. Hvad fanden laver jeg lige? Jeg gør lige sådan der. Så laver jeg alt det om til stone brick. Bum. Og så tager vi lige alt det stone brick, vi har. Vi skal nok egentlig også bruge nogle slabs, kunne vi det? Jeg tror faktisk godt, vi kan sætte nogle slabs ind. Jeg har faktisk en idé til, hvordan vi kan bygge det. Jeg ved ikke, hvordan det vil se ud, hvis vi gør det på den måde. Jeg kan lige prøve. Er det ikke... prøv at lade det ikke sådan her, man gør. For at bygge dem her. Jo. Det må jeg faktisk... Jeg tror faktisk næsten aldrig, jeg har bygget med dem i survival. Så det skal nok blive spændende at se, hvordan jeg kan få det til at se ud. Men lad mig prøve at se, hvis vi... Hvordan vil det her se ud, hvis vi fortsætter den her over, sådan vi lige sætter nogle stairs her selvfølgelig. Prøv lige, jeg tror faktisk, vi lige skal rykke den en gang herover måske. Fordi jeg har nemlig planer om, at vi, hvis jeg lige kan få den her ned i min hotbar. Bum bum, vi gør sådan her. Prøv lige lidt. Sådan, hvordan vil det se ud? Så måske herover man gør. Det synes jeg er lidt svært det her. Sådan der måske. Det duer ikke helt. Fungerer ikke helt. Det må vi lige finde ud af, hvordan vi gør her. Men jeg tænker i hvert fald, at broen skal se sådan her ud. Det tror jeg, det vil blive. Ja, det fungerer egentlig okay det her. Hvis vi bare fortsætter over sådan her. Det tror jeg er fint nok. Men ja. Der kommer nok også noget speed up i den her video af en eller anden form på et tidspunkt. Fordi nok først over ved fyrtårnet. Fordi... det kommer nok til at tage noget tid at bygge. Og hvorfor fejler jeg så sindssygt lige nu med at placere? Slaps, det er jeg ikke så god til at placere. Men det er så også fordi det her med, hvis jeg prøver at sætte en slap her, så sætter jeg jo den egentlig, altså her nederst på blokken, så sætter jeg den øverste halvdel af en blok, fordi du er en slap. Men alligevel, så kommer den derned. Altså, det synes jeg ikke er så godt.
Og derfor er jeg ikke så god til at placere dem. Men ja, det er fint nok. Det er fint nok. Jeg ved ikke, om den her broen skulle gå højere op, eller om den bare skal gå her en blok over havet. Det er egentlig fint nok, lad os sige. Ja. Det er okay. Dum, dum, bum. Bup, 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 bup. Dum. Yeah. Yeah. Og for lige at lave en note, eller hvad man skal sige, på min 500 subs special, så har jeg besluttet mig for, at det bliver en livestream. Det havde jeg egentlig i forvejen, som jeg også snakkede om i min update-video. Men hvornår det bliver, det må jeg lige finde ud af, fordi jeg har nogle ting, der skal forberedes inden. Altså, jeg kan godt spoil lidt, hvad der skal forberedes. Det er sådan intro til min stream og så videre, når jeg starter den. Og en video, der skal ud på forhånd, inden jeg streamer, gerne nogle dage, vil jeg i hvert fald gerne have den. Så der er lige nogle ting, der skal forberedes. Og der er også flere ting i selve streamen, som skal forberedes. Hvad, det vil jeg ikke helt afsløre nu, men jeg håber, at det bliver en god 500 subs livestream. Det bliver ikke som sådan en speciel stream. Lige lidt af den bliver speciel, men altid bliver det bare en normal stream. Som jeg måske gør et eller andet ud af. Hvad ved jeg. Men ja, det skal nok komme, og det kommer så snart jeg får mulighed for. Der havde jeg bare også nogle Stonebrick slips. Okay, tager vi lige. Men lad mig lige få lavet nogle. Det var faktisk det, jeg ville ind for at lave. Hvordan fanden er det egentlig, jeg bygger dem? Okay. Dup, og så løber vi lige ud. Jeg skulle faktisk ikke bruge så mange. Anyway, hvad fanden? For helvede. Hvordan ville det? Prøv lige to sek, hvis man gør sådan der. Altså, det ville se okay ud her. Ja, der skal det i hvert fald være sådan, men det kan ud af vandet. Det kan egentlig være, at vi bare skal sætte noget dødt her. Det tror jeg, vi gør. Ja, det er okay. Så lavede vi faktisk passende antal af dem her. Vi skal også lige gjort det herovre. Bum. What? Hvordan jumpede den torch derover? Seriøst? Okay. Awesome, awesome. Eller, det var det faktisk ikke, men altså. Ja. Fedt nok. Skal vi ikke snart ind og sove? Nej, Seabird. Men jeg tror, jeg laver noget speed up her og her omkring nu, fordi ja, det ved jeg, at I alle sammen godt kan lide, så ja.
I am who I say I am. Ja, det var så det, jeg havde tænkt mig at bygge en episode. Jeg ved godt, vi mangler lige lidt rundt omkring. Vi mangler taget deroppe, men det har jeg ikke lige nok uld til. Selvom jeg havde vores at skaffe noget mere på et tidspunkt. Men ja, jeg mangler også lige at lave sådan en dør i der.
Og så skal vi også lige have sat noget lys op. Uden på regnet med, vi skal i hvert fald have sat noget lys indeni. Ja, det skal vi i hvert fald. Så ja, det får jeg gjort indtil næste gang. Der skal nok egentlig også lige være noget guld her. Det kunne i hvert fald være en god idé. Men så lige noget lys, der ikke spurgte om op, sådan bum bum. Ja, jeg håber, I har nyt at se med i den her video. Som sagt, jeg får færdiggjort det her fyrtårn. Vi kan nemlig ikke nå mere i den episode. Så ja, jeg skal lige sætte noget tag på, lidt lys og så videre. Og så tror jeg egentlig, det var det for det fyrtårn. Jeg kan selv rigtig godt lide det. Jeg er tilfreds med det, jeg får lavet. I må også meget gerne skrive en kommentar, hvad I synes om det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt så længe. Hej hej.